Og hvad er et lokalt beredskab? Altså den generelle vending, det er, at det er en fælles plan, for at vi kan gøre, hvad der kan gå galt, hvad kan ske, og hvem skal så gøre hvad, og hvordan hjælper vi hinanden? Kan man sige, det er 3 gode spørgsmål at starte på. Så enkelt er det, og det kan man gøre hen over hækken med sin nabo, eller man gør det i den foreningsbestyrelse, man sidder i, eller kommunens eller andet, som man siger, god snak om, hvad kan gå galt her, og hvad skal vi så gøre? Så skal vi også lige have billedet af at sige, at det her er jo ikke en myndighedsting. Altså det er jo, og det er heller ikke det personlige beredskab, som vi har også kan gøre. Det er noget indimellem. Det er civilsamfundsting og hvordan vi organiserer fællesskaber. Så vi skal ikke overtage myndighedernes opgaver. Vi har jo stor tillid til, at de har rimelig styr på deres, skal man sige, eller i hvert fald prøve at få det. Men det vi skal tænke på, at det vi gør her, det er noget, der ligesom støtter op om det. Så det bliver et totalberedskab, vi får i Danmark. Så det skal vi have i mente. Vi skal ikke tage ansvar på myndighedernes vegne og sådan noget, men vi kan samarbejde med dem.